Hej så alle sammen, og velkommen tilbage til YouTube-kanalen Kane. I dag kommer jeg til at sidde og spille sammen med Ronny Romkugle, som jeg har lært at kende i dag. Og vi kommer til at se, hvordan det kommer til at foregå. I øjeblikket skal vi så se at spille CSGO. Jeg ved ikke, om jeg skal gå join den match igen, eller om vi skal starte en ny. Ronny? Ja? Det var dig, jeg snakkede til. Hvad? Ja, det var det. Var det det? Ja, det var det. Nå, en goddag. Kukuk. Jamen, jeg kan fandme ikke høre en ski, mand. Okay! Ja, der gik der lige jyt af det, hva'? Ja, det gør der fandme. Skal vi starte en nyt deathmatch, eller skal jeg bare join det, du er i gang med? Hvad? Skal vi starte en nyt deathmatch, eller skal vi bare, skal jeg bare join det, som du er i gang med? Jamen, jeg tænker... vi prøver at finde noget andet. Okay, helt i orden. Der er fandme lyd igennem nu, da. By the way guys, Ronny Rosenkilde, han har sin egen YouTube-kanal, som jeg kommer til at smide et link i. Ronny Rosenkilde. Nej, det er rigtigt, ja. Det er fordi... det er faktisk en meget sjov historie. Det er fordi, at det hedder kommunen... Jeg skulle ud til min kammerat, der bor, der hedder Danny Rosenbæk på et tidspunkt, ikke? Ja. Og da jeg så meldte ind i kommunen, der kommer så et sygesikringskort til mig, hvor der står Ronny Rosenkilde. Og det er de bare fuldstændig ikke hørt efter, hvad jeg har sagt, da jeg skulle have en CO-adresse. Jeg har sagt, jeg skal have en adresse hos Danny Rosenbæk. Så får jeg et sygesikringskort, hvor der står Ronny Rosenkilde CO-adresse. Så tænker jeg bare, det er slet ikke hørt efter, de er sgu fuldstændig forkert. Men by the way guys, nu kommer jeg lige tilbage til, hvor jeg kom til fra, fordi jeg prøver lige ud af den. Ronny Romkugle her, han har en YouTube-kanal inde på YouTube. Og jeg kommer til at smide et link op på det kommentarfeltet. Jeg kan høre mig selv, det er irriterende. Igennem mig, eller hvad? Det tror jeg. Hallo? Ja. Jeg kan høre mig selv igennem dig. Jamen, så er jeg nok lige hellere skrue lidt ned. Har du den ikke i headset? Jo, jeg har også så. Har du den i headset? Ja. Det var sgu da fucked up, at jeg kan høre mig selv, men det var det er, ja... Det der headset, du har, ikke også? Det er totalt smurt ind i en kontanthjælpskamuflage. Nej, men det er sådan noget militæragtigt noget, du ved. Totalt militær, eller hvad? Det er totalt militær. Nå, jeg skoler i Monster, og lærer det. Jamen, jeg skoler i vand. Ja, men i og for sig er mit jo også vand. Mit det bobler bare har smag. Ja, sådan det. Jo. Du vil aldrig tage competitive. Det er lige orden. By the way guys, jeg er lidt ked af, at I kommer til at se mig, men i øjeblikket er mit headset, eller ikke mit headset, nej. I øjeblikket er mit webcam, det er sådan et webcam, der sidder i computeren, der lagger helt vildt, ikke også? Det er fordi det webcam, som der sidder i computeren, det er ikke funktionelt nok til at kunne lave sådan nogle videoer her. Så jeg kommer først til at spille videoer på igen, og få købt mig et nyt webcam. Så lidt ked af, at I ikke kommer til at se min smukke ansigt, men sådan er det vel bare, det må I vel leve med. Men hovedpointen er, at I kan se selve skærmen, der kommer til at foregå, og det er jo sådan set fedt nok. Det er fedt. Det er ordentligt sygt. Det er ordentligt gangsters, man. Jeg har sgu da trykket accept for helvede, falder mig helt. Ja, det tænker jeg også. Nå, det gjorde du alligevel. Ja. Nå, okay. Ja. Imens vi venter på den, ligesom... Jeg har trykket accept for helvede! Det er bare sgu det irriterende. Det er pisse trolls. Hold kæft, man, jeg tror min CSGO, den er gået og blevet blond. Enten det, eller ved at blive gammel. Den er ved at blive småsenil. Jeg kan ikke huske, at jeg har trykket accept. Hvis jeg skal trykke en gang til, så får jeg et flip. Det skal du nok. Vent, prøv at se her, nu kommer der accept igen. Lige om lidt. Hold din kæft. Gør man tjeneste og falder om at hækle. Nej, det skulle jeg ikke. What? Oh my god. Ej, du har jo ikke bare cancel din klap. Hvad? Jeg cancel ikke. Ej, hvor får jeg lange løg det her. Virkelig, jeg får virkelig lange dinglebær det her. Så kommer vi til at sejle i samme båd. Jeg skal aldeles ikke ud og sejle, jeg bliver søsyg af det lort. Nå, jamen... Det gør jeg ikke, jeg har ikke været ude og sejle mange år, ikke også, men... Det er mit gæt. De meget. Vi skal have der er 2. Cool. Drus 2. Iros 2. Roslunk. Hvor den henne? Virkelig godt ramt af mig, det der. Det synes jeg.
Og så synes du alligevel, nå, yes, vi er allerede i gang, super. Det skal lige siges, YouTuber, at mit aim det blev meget bedre, end det var sidste gang. Jeg har trænet. Det er som det plejer. Nu hedder Zero Aim. Nu før i tiden, der lå mit kill death ratio for en Seagun 5-6 stykker per kill, eller per competitive. Nu ligger, what the fuck? Ligger det på omkring til de her 12-13 stykker. Måske en gang imellem kan det godt være 18. Det kommer an på, hvor dårlige de er, mine fjender. Nå. Så bare vent til I ser mig. One shot. One shot, two shot, three shot, four shot, everybody's gunshot, no it's fun. This is where the fun stuff. Jeg spiller kun med Deagle. Hele mappet igennem, eller hvad? Hele mappet igen. Ja, det tror jeg ikke en skid på, du gør, mand. Hvad vil du vide? Jeg ved ikke noget som helst, for chancen for at komme til Jylland og give dig præmien, som du vinder, den er rimelig lav. Nå. Jamen, skulle du ikke være... skal du ikke snart være sammen med hende der... Hvad fanden var du nu? Randi? Ja, Randi. Nope. Jeg går bi. Ja, hvis jeg overhovedet skal snakke med hende, ikke også, så kommer det til at foregå, hun kommer til næste. Bor du i Næstved? Ja. Den er syg. Holy fuck. Det kommer okay. Lower. Der kommer to indenfor, hvad det hedder, for lower tunnel. Ja, det ved jeg. Lower tunnel. Nå, så kan vi lige så godt se, hvordan du kommer til at spille. Kommer du bare gående der og hopper rundt som en lallende smølf, mand. Er jeg også blå? Nej. Mølle for på himlen. Vi tager fandme... Nej, vi gør ind og siger sådan en der. Flashbang, smoke kun Deagle. Kan vi ikke Deagle? Jeg skal ikke Deagle, mand. Deagle er fucking blandt OP'en der. Hvorfor blokker? De kommer langt. Det kommer wrong. Jeg holder B. Det kan jeg se. A. Ja. Kommer af. Ja, på A'en. Ja, på banan. Viser den hele dagen sammen med en plan. Oh fuck. Han havde ikke lige set komme. Der er en nede i, hvad der er CT start. Kom nu. Jeg kan godt. Kom så. Tak. Til venstre for, der kommer der en kunde. Wow. Ja. Hvorfor lagger jeg så meget? Fisk. Det er sindssygt. Jeg kan ikke den fortælle dig det. Jeg har det sygeste FPS drops. Prøv lige at lukke mit LOL ned en gang. Vil det ikke være en idé måske til at starte med? Jeg kommer til at køre P250. Kommer du til at købe P250? Nej, jeg kommer ikke til det. Jeg kommer til at køre den her rundt. Jeg kommer til at købe Deagle. Eller køre Deagle. Det er en bil, du ved. Den har hjul. Nej, der er AVP. B. Fuck, man. Wow, at jeg ikke får ham en one shot. Han er minus 52. Fuck, der laggede jeg. Ja, jeg er virkelig ked af, guys. Der kom lige et lag her i min computer. Ja. Ja. Hvad er det for en computer, du har? Jeg satte lige... Hvad? Ja, der kom lige et lag på min computer, ja. Hvad er det for en? Det er, hvad det hedder, en Asus. Ja, okay. Det er en af dem, som der ikke er helt gode. Flashbang. B. Throwing a grenade. Yeah, everything you got. AVP. Over for T, spawn. Yeah, who's watching mid? Oh my god. It's B. Den er B. Men de har en AVP i fucking til spawn, man. Throwing flashbang.
He is going in the beam. He's going on the beam. Asshole. Han sidder ikke derinde. Det tror jeg ikke på. Gjorde han så nok. Nej, han løb ind i røgen og prøvede at løbe udenom. Faktisk rimelig godt klaret. Ja, ikke? No. Ja, jeg tænkte nok, han ville gøre det. Jeg tror, han ville snyde. Nå. Hvis jeg nu begynder at spille med M4, tror du så, at de begynder at klage over, at jeg hacker? I want to play public. Det plejer de. Bare træk dig. Pas på, at de kommer og stormer dig. Så skal det først lige igennem hele det også. Hvordan skal jeg med den? Jeg gider ikke bruge den. Jeg bruger aldrig AVP. Jamen, så skal jeg nok bruge den. Så kommer du ikke til at køre Deagle alligevel, hva'? Nej, jeg Hvor fandme lærte den det øst, mand. Even if it why always you can use. Sorry, I don't talk bullshit. Aiku nahku, tuli väk kurva angesku. I don't understand Russian. That's what we done, yeah. Fucking bone. Shut the fuck up. Fuck your muter. Fucking English. Fucking asshole. Throwing a grenade. Klar. Jeg tror, de går af. Boom! So many kills. The fuck? User entered your channel. Hvad fanden kommer nu? Ja, det ved jeg ikke. Hvem er det? Nej, eller Ole hed. Ej, hvad så med det? Har du Ikke også så meget. med? Vi er nødt til at være lidt stille, for mit vedkommende i hvert fald, fordi vi har fået en klage fra vores start. Hvad siger du? Hvad siger du, min ven? Er I der? Ja, hvad siger Ja, du? du faldt Okay. ud. Nej, jeg siger, at vi har fået en klage fra underboen, som I kan lige få lov at høre, hvad der står. Støjen beskrives som høj musik, høj tale, høj og uhæmmet latter, samt støj fra anden menneskelig adfærd. Det oplyses yderligere i klagen, at støjen forekommer på alle tider af døgnet, men er mest generende om aftenen og natten. Gider I lukke røven? Okay, og men... ved du, det værste er, at det er perker, der bor nedenunder. Oh my god. Jeg må bare sige... Ja, Shalamuta, man. Luk røven. Ups! Ham så jeg godt, der var blitz. Men jeg er så træt af det, fordi vi har ikke boet her ret længe. Altså det bedste, I kunne have gjort, det var at komme op og så sige, prøv at høre, kunne I godt dæmpe jer lidt, vi vil gerne sove. Fair nok. Det har været noget helt andet. Men det der med at gå direkte til boligselskabet, User joined your det gider channel. jeg ikke finde mig i. Har de skrevet givet, jeg luk røven? We're wasting time. Let's go. Throwing Nej, men det kunne jeg godt finde på Ja, at sige okay. til dem. Det var selvfølgelig klart nok. Og forbandede perker, man. Jeg hader de sorte svin. Ja, tak skal du da have. Ej, men seriøst. Ups. Havde det nu været, hvad det der min gudfar for eksempel, skulle det ikke så meget som tale til ham. Men hvis der er forskel på typer af indvandrere, skal jeg så sige. Fordi der er jo flere forskellige. One City. Hvad? Vi sidder og spiller for bedre. Ja, vi sidder lige in-game i CS. Så hvis du føler dig truffet, så skal du ikke gøre det i hvert fald. Lækkert skud. Ej! Jeg kunne bare se lige før, godt, så kom bare jernmasse ud i dit hoved. Hvor fucking godt lavet, mand. Det kommer til at lave sådan et zoom in klip. Vi var her først. Nej, jeg er født i landet. User Fuck off. joined your channel. Du kan jo bare sige til de her indvandrere, hey indvandrere, gider du udvandre? Ja, lige pludselig. Jeg står ude på altanen og ryger, og så var det, siger, nå nej, nu må jeg lade være med at snakke for højt, fordi vi larmer. Så siger kæresten så, de kræften bare fuck hjem, hvor de kommer fra. Ja, præcis, mand. Ja, det er godt, du. Altså, jeg har ikke noget med udlændinge overhovedet, hvis de kan opføre sig ordentligt. Fint. Men det der med, jeg ikke gør dig noget, hvorfor du ikke lide mig? Fuck. Ja, mand. Au. Boom.
Jeg er ikke racist, jeg er racebevidst. Der er forskel. Sig Kyle! Ja, lige præcis. Min lillebror har spurgt mig, hvornår jeg genåbner gaskammeret. Han er også halvt træt af det. Wallah, min fætter. Seriøst, min gudfar, han prøvede på et tidspunkt, eller mine forældre var sammen med min gudfar, hvor så var der en udlænding, der snakkede til ham. Det første, jeg gjorde, var at gå ind og smadre til min bror. Nok ikke så god en idé. Ja. Jeg er fucking sur, jeg hader sådan noget, virkelig. Jamen, det er jeg godt forstå. Altså, havde de nu bare kommet op og sagt, hey, prøv at høre, I larmer altså ret meget, vi prøver at sove. Fint. I har så også valgt at placere deres soveværelse lige under. Okay, der kommer en ind for lower tunnel. Ja, han har 6 HP. Jeg ramte ham 2 gange med en deagle, men han dør ikke. Nå, be right back. Ja, det er helt i orden. Vil du være med i næste game? Ja, tak. I orden. Du skal bare lige vide, at jeg optager det her game, ikke også? Så du er også blevet optaget med, når du snakker. Fedt nok. Fedt nok. Så når du kommer på YouTube, så kan man bare høre, hvordan du bare raser på de der anægtiske vedkommende. Og det er angry racist. De der bistandstilsmorte abe. Go on tunnel. Bare blive smurt ind i camouflage, med. Go on tunnel. Hvad siger du? Okay, hvor mange er vi nu? Go. Ja, vi er faktisk... On tunnel. Go on tunnel. Vi er faktisk... Jeg har fået om den sidste. Nå, jeg havde gået amok på, om jeg havde. Starter næste game, så tager vi bare et kill. Og så hvad? Starter næste game og nakker ham i hovedet. Puff! Du dræbte den sidste! Du har ikke tilladelse til at være med. Hvad får jeg, hvis jeg nakker ind med Zeus? Med hvad? Med Zeus. Du får ikke noget, for vi har en kammerat, der hedder Panda, ikke også? Han flere gange sniger han sig bare om bag fjenden, og så kan tage ham med Zeus. Ja, det gør jeg fandme også. Det er fucking grineren. Flashbang. Deploying flashbang. Fuck, jeg hader det her map. Laying down smoke. Det kommer langt. Throwing flashbang. Bomb has been planted. A eller B? Ja, det må så være A. A. It's A, motherfucker. Jeg troede lige, det var dig, der skød din egen mate der. Nej, det kunne jeg ikke finde på. Det kunne have set godt ud. Det er fredag, så gør jeg sådan You noget. a fucking asshole. What's wrong with Fair you? nok. Der står alligevel Kane attack teammate. Ja. Jeg er nede på langen. Ja, den sidste over på platformen der til venstre nede ved langen. Ah, okay. Ja, vi kunne ikke have noget alligevel. Terrible player. Fucking noob. Hej alle sammen, og tak fordi I kiggede ind forbi Kane-kanalen. Inden I smutter for den her video, vil jeg gerne bede jer om at gå forbi Ronjas YouTube-kanal, og det vil I så gøre via den her link, som ligger i kommentarfeltet. Jeg vil også gerne bede om at like og subscribe, og så lige smide den her video videre til en af jeres kammerater, hvis de også godt kan lide at se CSGO. Jeg er ked af den her video, den endte så hurtigt som den gjorde, men det er fordi jeg kom til at lave en fejl, og lige pludselig blev jeg lige sådan for en cooldown, og jeg ville ikke rigtig sidde i 2 timer og vente på, at der cooldown var færdig. Det der kom til at ske, det var, at jeg lå som om jeg skulle til at skyde en af mine kammerater, eller en af mine holdmates, og lige pludselig så fik jeg en cooldown, fordi jeg til synligheden havde skudt ham i hovedet. Og tak fordi I lige kiggede forbi. Det var rigtig fedt at sidde og spille det her spil. Jeg synes det er virkelig fedt. Og hvis der var noget I synes der var rigtig godt, jamen så kommenter lige og så fortæl mig hvad det var I så synes. Og var det irriterende lige pludselig min computer den begynder at lag, men jeg fik det hurtigt cuttet af. Så my name is Kane Tyner. I'm a rapper, I'm a gamer, and I will see you guys later. Now let's go. Fuck godt lavet, mand.